Vi kører en lille quiz her. På højkant er den der Hancock Sportskola, der står imellem jer. Okay. Så det er en rigtig fin præmie. Hvilket år er Hobro IK grundlagt? Yes, man. Han ved det kun, fordi jeg sagde det til ham inden. Jamen det er flot, der er point til begge to. Tillykke. Næste spørgsmål. Hvilket år er AaB grundlagt? Jamen det er jo alle de spørgsmål, jeg har givet dig inden jo. Lad dem være, altså den kan man ikke bruge hver gang. Det er pointen igen til begge to. For 10 år siden, der vandt AaB Superligaen. Det var i 2007-2008 sæsonen. I den sæson, hvordan sluttede Hobro IK? Altså hvilken række og hvilken plads? Den stod ikke på Wikipedia der. Okay. 2007, bro. Du er rigtig tæt på, Grønning. Det er 2. division, 9. pladsen. Ej, jeg skulle 8. plads. Ej, var det så dårligt. Han får ikke point. Han får point for at tælles på. Ja. Ja, lav nogle nye regler, ja. Okay. Nye regler? Ja. Mads Justesen, han har spillet flest kampe for Hobro IK. Hvor mange kampe har han spillet? Jamen, Grønning, du rammer fuldstændig. 340. Nej! Bro, det er dårligt. Det er Tom Boye, der har spillet flest kampe for AaB. Hvor mange kampe har han spillet? Det er rigtigt, det er 560. Er det 560? Så ej, men du, har du givet ham spørgsmål? Nej, ikke. Han er rinde og lurer. Det må han have. Ja, nu er jeg ikke lurer. Altså, jeg tror sådan... Du kan jo ikke sådan noget der. Selvfølgelig er det snyd. Nå, videre. Du får et point. Du kan det mindst lige gøre det lidt forkert, så det ikke virker så åbenlyst. Næste spørgsmål. Hvor mange mål har Nicolas Godfredsen scoret sammenlagt i Hobro IK og AaB? Du har sgu da ikke scoret nogen i AaB. Det er jeg kunne huske. Du lavede ikke nogen sidste sæson, så det er første divisionsmål. Men der har jeg sat mig også hørt meget fra. Du skal jo lige først. Hvorfor det? Er det da ikke sikkert, du ved det selv? Første division. Er vi klar? Grønning rammer rigtigt. Hva? Jeg har lavet 5. Det er fordi den mod Næstved, mit nummer 2 mål, ja. Betalt for et selvmål. Men det var mit. Og jeg har nej, så er det jo ikke dit officielt. Jo da. Det er det da ikke. Jamen jeg skal have det point, og så er det det. Ja. Men det passer. Men altså... Sepp han får point. Ja, Sepp får point. Får jeg point? Har du godt nok kun lavet 4 mål? Hvor mange mål har Sebastian Grønning scoret sammenlagt i Hobro IK og AaB? Jeg vil faktisk gå så langt at sige, hvis du gætter det her rigtigt, så får du det her. Okay. Det kan han ikke. Er det kun for at genere mig, du skulle 3? Det er min spil. Det er 9. Det er 9. Er det rigtigt? Ja. Tillykke. Tak. Er det din? Du er god. Tak. Får jeg den her? Tillykke med det. Vi ses. Jamen, jeg er bare i chok. Jeg har aldrig været så god en quiz for. Kæft, mand. Den her, den skal nydes.